Danmark har altid løftet sig ud af gennem uddannelse. Og derfor er det en katastrofe, at uddannelsesniveauet er gået i stå. Unge får ikke mere uddannelse end deres forældre længere. Og vi kan se det. Hver 5. elev forlader folkeskolen uden at kunne de grundlæggende kompetencer i dansk og matematik, og de har rigtig svært ved at gennemføre en ungdomsuddannelse. Yeah. Vi er nødt til at tænke i helt nye løsninger. Og det vi foreslår, det er, at alle unge skal have mindst 13 års uddannelse. Med en god folkeskole og en ungdomsuddannelse. Men det forudsætter også, at vi tænker folkeskolen helt anderledes, så alle får lyst til at lære mere. Lad os lave det, vi kalder en helhedsskole, hvor undervisning og leg og læring sker på kryds og tværs igennem hele dagen. Pues igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? ¿Y de los ayuntamientos de la isla?